Hjælper I mor, ikke? Ja. Jamen, det hele kan godt være der. Nu er det helt slut. Godt, så skubber du alt sammen ind. Det skal helt ind. Nej, du skal lige lægge alt tøjet ind. Helt ind med tøjet. Ja, sådan. Det må slet ikke ligge dernede. Skub. Skub til tøjet. Hvad så? Au. Au. Møsser. Ja, møs på Jonas. Så. Det var ikke med vilje, Jonas. Nej, ikke vilje. Nej. Så prøv at se, om du kan lukke den nu.